Jeg hedder Marie, bedre kendt som Mary. Jeg er tatovør og kunstner og specialiserer mig inden for fine line og mikrorealisme. Og jeg har i samarbejde med Frederik Bagger lavet 2 kollektioner, som hedder People og Flower. Jeg kan godt lide, at man tager stilling til ting, og man tager et valg. Jeg tager rigtig mange valg, lige meget om det er en lille tatovering, jeg laver, som er meget minimalistisk, så går jeg meget i dybden og tager et valg med hver streg. Ligesom jeg elsker at tilpasse tatoveringer til kroppen, når jeg tatoverer, så synes jeg jo også, det var mega spændende, at jeg skulle lave noget med glas, som jo også egentlig har en eller anden form for... Altså, det kunne også godt ligne lidt en krop i sjælen. Efter vi har siddet og brainstormet lidt sammen, så begyndte jeg så også at tænke lidt mere over i at lave en blomst, som egentlig var inspireret af Art Deco-stilen. Og så ud fra det, så blev jeg så inspireret til at begynde at tegne andre blomster. Da vi begyndte at udvikle på People-serien, fandt jeg også ny inspiration i at lave nogle kan man sige, kroppe, som er lidt mere intetkøn, som også ikke er for definerbart på en eller anden måde. Hvor det er stregen, der lidt mere bærer kroppen, end der er for meget fokus på køn. Vi har både den her Art Deco-stil i glasset, som er meget klare linjer og meget stilrent udtryk, hvor jeg føler, at jeg måske kommer lidt mere ind over og har lavet noget, der har følt sig mere organisk. Og så uden det bliver en modsætning, så bliver det et meget fint samspil. Jeg kan spejle min egen stil meget i glasset, og hvor jeg stadig også synes, vi ser Frederik Bagger